åbne en ny bod inde ved siden af staden. Skal jeg ikke, hvad fanden skulle du så sælge? Jamen, jeg tænker mig, at vi slår noget græs derhjemme og så sælge det. Har I noget græs? Ja, kom med på sådan en sted, så skal I købe noget. Ja, vi skal lige have den først. Vi ses om 20 minutter. Ja. Ja. Kan jeg købe noget græs? Ja, kom ind, så går jeg ud og kigger. What the fuck, Lea? Skjul det kæmpe! Ud! Det skal vi bare slukke! Ud! Ja. Jeg skulle have købt noget græs, ja. Ja, så kommer lige med i min rum. Kig lige på det. Vi står her på staden sammen med kriminalpolitiet, og Thor, hvad har du til sagen? Jamen, der er sket det, at en person har købt noget giftigt græs i staden, og personen så er død af det, så nu vil vi prøve at finde en mistænkt. Hvad har I tænkt jer at gøre? Det, som vi tænker os, det er, at vi tænker os at efterlyse dem, og så vil vi sende den afdøde til medicineren, og så vil vi gerne finde den skyldige, så han kan få en dom. Tak, tilbage til studiet. Har du hørt det, Lisa? Ja, gud, jeg har hørt det, mand. Gå til røvkælling. Det er min skyld. Gud, det der så. Hvorfor sidder jeg her? Fordi vi tror, at du har noget at bruge. Hvad skulle så være? Dansesvin! Kan vi lige få kramtonen? I har jo ikke noget på mig alligevel. Har du filmet ved siden af stedet tidligere i dag? Ja, hvorfor? Har du ikke hørt det? Nej, nej. Der er en, som er død ved stedet, fordi hun har købt noget. Ja, okay. Jeg har optaget det på min mobil. Må vi se? Det er nok med 30 så pas på. Tak. Det gør jeg sgu så det lort med. Lisa, panserne kommer! Det er løgn. Hvad gør vi af det? Mikroen! Som er giftigt stof. Ja, det var det. Hvorfor gør I det? Fordi vi vil prøve noget nyt. Vi bliver sigtet for markedsmanddrab, det ved jeg godt, ikke? Og hvad så? Vi kommer alligevel ud på et eller andet tidspunkt. For de to personer. Jeg tror det er løgn, men det er sgu rigtigt nok. De fleste på Christiania, de fik sig et chok.